navn er Isabella, og jeg er 19 år gammel. Til daglig er jeg i gang med grundforløb 2 af UD Business på Campus Vejle. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi den var let overskuelig for mig, og så er det den hurtigste måde at komme ud på arbejdsmarkedet, så det var mest ideelt for mig.